at til hver høst er en portion havregryn, ligesom Christoffer spiser. Verden er ved at blive overbefolket. Der er 7 milliarder munde, der skal mættes hver dag. Derfor er det interessant, at til en portion havregryn, eller en hel pakke havregryn, går der omkring 2.000 liter vand. De mennesker, der bor allertættest på ressourcerne, er dem, der sulter mest. Det betyder faktisk også noget i forhold til os. Vi er dem, der bruger allerflest ressourcer. Vi bruger nemlig 3 gange af det område, som vi selv lever i. Det vil sige, at Europa bruger 3 gange den landjord, som vi selv lever på. Det bliver sværere og sværere at redde vores verden, når simple ting som havregryn bruger så mange ressourcer. Derfor er det vigtigt, at du som forbruger gør en forskel. Tænk over, hvad du smider ud, og tænk over, hvad